Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal. Ja, velkommen til alle seere derude. Velkommen til Midtjylland og velkommen til Viborg Køkkenet. Og i dag har jeg jo vores kok med. Det er jo, man kan nærmest sige, det er dig, der har mig med i den her serie Viborg Køkkenet. Men i dag har Jakob, som jo er vores lokale chef her. Og man kan sige, på mange måder, så er det jo lidt en ny sæson for Viborg Køkkenet. Det er også en ny sæson derude i verden. Altså, man kan se, tingene springer frem, og der er nye ting. Måske hvis man har en lille køkken her, så kan det være, at man ser nogle nye ting spire frem og så videre. Og man kan sige, at vi vil jo gerne begynde den her sæson med at kigge ind i, hvad man kan få ud af de her nye afgrøder, der er rundt omkring, og hvad der kunne være sjovt at få ud af sæsonen her. Det kan være, at man har lyst til at grille lidt, og det kan være, at man har lyst til at lave nogle helt andre ting. Så det er ligesom der, vi starter, hvor vi starter Viborg Køkkenet sæsonen med at ligesom tage en lille samtale, inden vi ligesom går ud i køkkenet og går ud til grillen og viser det. Så lad os starte med at høre dig, Jacob. Hvad tænker du om nu, hvor med ny sæson her? Sådan noget, er der noget, du specielt er glad for som amatørkok at kunne bruge nytte af? Altså jeg tænker, det er helt oplagt, at vi starter sæsonen nu her. Altså lige nu hedder det jo slut maj, start juni. Og som du også er inde på i din intro, så det er jo lige sæson for rigtig mange ting. Altså det er jo forår, sommer, så rigtig mange spændende ting pipler frem. Altså noget af det, jeg glæder mig rigtig meget til, det er jo de her nye kartofler. Altså, som man kan faktisk købe kartofler året rundt, og jeg tror, vi har fået kastet dem i nakken alle sammen, både kogt og til most. Men nye kartofler, som lige er gravet op, typisk fra Samsø, jamen det er en helt speciel spise. Det er også fra Samsø, siger du? Ja, altså det, jeg tror, jeg hørte det faktisk en anden dag, at nogle gange er der faktisk lidt intern konkurrence, hvor i landet de første nye kartofler kommer. Og jeg tror, det er meget, jeg tror, nogle gange er det sådan midten af maj, andre gange er det lidt senere, men så er det lidt konkurrence. Jeg kender faktisk ikke de andre steder, men Samsø kartofler, siger man i hvert fald, i folkemunde er rigtig gode. Og det der er med de nye kartofler, altså du kan tydeligt se de nye, altså de har stadig det her lag jord på, og der er også det der lag skrald, og de smager bare meget mere frisk. Altså fordi du må regne med, at de kartofler, man køber året rundt, de er jo faktisk gamle, altså ikke at de fejrer noget, men de er ikke nyopgravet. Nej. Og man skal være lidt mere nænsom med de her nye kartofler, så der er også noget teknik i det, som jeg håber, vi får mulighed for at vise i køkkenet, når vi rammer det. Kartofler glæder jeg mig rigtig meget til. Radiser, asparges, det er også lige her i maj, sæsonen, der var til Sankt Hans, plejer man at sige. Så der er stadig en lille måned endnu, og der er jo både de hvide og de grønne, og så er der faktisk også de violette asparges. Okay, jeg troede faktisk kun, der var to. Jeg kendte ikke til den tredje afret. Nej, er der smagsforskel, eller er det sådan lidt mere nuancerne i farver og så videre? Er det noget, du... Jeg har faktisk aldrig smagt den violette. Jeg har en idé om, at den smager lidt som den grønne, fordi den ser lidt okay, sådan ud. Ja. Men der er faktisk... Altså, de har de der aflange shapes, begge to aflange form, både den grønne og den hvide. Men den hvide er lidt mere sådan... Hvad kan man sige? Den er ikke så rustik. Men med den hvide, der skal du så også lige skralde. Du skal skrælle den, før du kan bruge den. Du kan faktisk gå lige i gang med den grønne. Okay. Og så smager de helt forskelligt. Også forskellige tilberedninger. Ja. Ja. Og jeg tror også, altså, der er også mange ting, der pipler rundt ude i parkerne her. Altså, for eksempel i Viborg er der jo rigtig mange parker. Altså, det er jo et godt sted at lede. Altså, hvis man er heldig, så vil man jo finde ramsløg. Det ved jeg ikke, om det er sæson, altså om der også er det andre. Hvornår er ramsløgene? Er det hele året, eller er det mest nu her? For jeg har i hvert fald fundet nogen rundt omkring. Ja, de er der stadigvæk, og det man faktisk kan lægge mærke til, det er, at der er kommet sådan nogle knopper, altså de er begyndt at skyde blomster, ja. Og det er et tegn på, at de ligesom er ved at være færdige. Altså du skal ikke plukke bladene, men jeg synes, jeg har hørt noget med, at du skal prøve, og det gælder med alle urter, du skal prøve at plukke dem så frisk som muligt. Ja. Det var altså tilbage i slut marts, start april. Okay. Så de, og jeg smagte også på nogle for nylig, de har en lidt mere bitter, lidt mere voldsom smag. Okay. Knap så frisk. Ja. Ja, så det er ikke lige go-to. Nej, men så er der selvfølgelig en masse andre urter, sådan noget som løvstikke,
Det er så typisk noget, man vil have sammen med persille og kørvel i sin egen lille krydderurte biks derude, han har sagt. Men så kan du, altså, som du sagde, der er urter derude ved stranden og i skoven. Det er ikke et område, jeg selv har dyrket så meget, fordi det, altså, man kan jo virkelig tage fejl, og altså, man skal jo helst spise de rigtige, for ellers kan det jo være lidt giftigt. Men det er et område, jeg gerne vil udforske, fordi det er jo gratis, og vi har jo meget dejlig skov i Danmark, så det er jo bare med at bruge det. Ja, og nu faktisk også, altså, nu nævner du skov, der er også rigtig mange skov, der lige er blevet kommet på en ny lov, hvor du simpelthen må overnatte mange skove, så det kan man jo nærmest gøre til sådan en weekendtur, hvor du tager ud, og så kan du lige sanke lidt, og så kan du lige sove derude, og sådan, det er jo også en ny mulighed, man kan sige, den her tid af året, den bringer. Altså, det, man kan sige, på mange måder, så bliver naturen jo mere indbydende at være i, fordi det ikke er så koldt. Og på samme måde, så er det også mere indbydende at stå udenfor og tænde op for grillen. Altså, det er jo nok mange efterhånden, der måske har allerede begyndt på. Er det noget, du har gjort meget i, sådan at grille? Jeg har gjort det okay meget. Jeg har desværre ikke min egen grill, men jeg har prøvet både gasgrill, som er det ene, og så også kulgrill. Det er ligesom de to kategorier, man ligesom groft sagt kan dele det op i. Og jeg vil sige, jeg synes, kulgrill er mere spændende, fordi det kræver lidt flere, hvad kan man sige, skills. Det kræver lidt flere, ja, altså egenskaber i en eller anden forstand, ikke? Og du kan også variere mere med flisen og give den noget forskellig røgsmag. Altså det markedet inden for den verden er virkelig stedet med bøgeflis og æbleflis. Ja. Tilføjer forskellig smag, så tror jeg. En gang havde du ligesom bare den standard kul, og nu udbygger man ligesom at gøre det til noget mere kulinarisk, altså mere spændende og mere... Ja. Ja, folk er ude og udforske med, så det har jeg også lagt mærke til i butikkerne. Det er meget fedt egentlig. Ja, og det der er spændende ved grill, det er jo, at bare det du griller, det tilfører ligesom en helt ny smag, som du ikke kender fra de andre tidspunkter på året, hvor du bare steger. Altså det er jo lidt det samme, der sker, som hvis du steger en asparges. Ja. Men du får de her grillstriber, som dels ser flot ud, men du får altså også smagen fra ja, enten røg eller fra gassen, som giver, jamen altså I kender jo smagen, det er jo den der lidt... Det giver også den der lidt branket, og det er faktisk også det, der er grund til, at man siger, at man skal passe lidt på. Altså, det er meget heldigt, at det kun er 1-2 måneder om året, at man griller. Fordi hvis du griller hele året, så det der sorte der, det kan godt være lidt giftigt. Okay. Du kender det også fra spare ribs. Altså, det er jo faktisk det, der smager rigtig godt fra pølser. Du lige får sådan en, der er let branket. Ja, jeg kan helt sige dem helt overskridt. Det skal virkelig være sprøde nærmest. Og det er nok ikke altid, ja, som du siger, det er nok ikke altid det mest sunde. Men er der forskel på, eller er det noget, jeg ved ikke, om det er noget, du ved noget om, men om der er forskel på, hvis du nu steger noget, hvor det bliver meget sort, og så du griller noget, når det bliver meget sort? Eller vil det være samme med... Jeg har en idé om, at grillen stadigvæk er det værste, fordi at der er mere power på. Altså det er alligevel en blidere tilberedning ved pande, selvom det også kan blive sort der. Ja, okay. Så, men jeg vil så sige, det tror jeg faktisk også, jeg har sagt i nogle programmer, vi har lavet tidligere, at på en eller anden måde er der kommet sådan en forskrækkelse for fedt og sukker, men også brænket mad. Og det handler om, det er, at du kan godt spise det bare i moderate mængder. Ja. Fordi du kan virkelig tilføre meget spændende ved også at få lidt forkullet ting. Selvfølgelig ikke alle ting, der lige regner sig til forkullet, men det kan du. Og det er ikke der, frygten behøver at ligge. Altså jeg tror også lidt, jeg har personligt har lidt sat mit fokus væk fra det der med at tænke så meget på, hvad der er sådan sundt og hvad der ikke er i forhold til at, det vigtigste er at lave det selv, altså lave det fra bunden selv, så undgår du de fleste af alle de her usunde ting egentlig, så undgår du, at der kommer rigtig meget sukker i, hvis det er noget, der er meget forberedt allerede inden. Altså lave tingene fra bunden, det tror jeg, hvis man går til den sådan tommelfingerregel, så tror jeg ikke, man behøver at tænke for meget over det selvfølgelig. Det er jo selvfølgelig vigtigt at forholde sig til, hvad man ellers gør, men jeg tror, at ligesom det er en god tommelfingerregel at starte med, lave så meget muligt fra bunden, som du kan. Og det er virkelig også generelt fortsætter for, uanset hvilke retter man laver. Altså lav så vidt muligt det meste af det fra bunden, ikke? Fordi så følger du ligesom processen helt fra start, og altså det bliver meget sundere. Du kan kontrollere de forskellige smage meget bedre, og altså du har også bedre styr på det. Og man kan sige, at hele sanseligheden kommer også ind, frem for bare at købe en færdigladet suppe, som du bare hælder i en gryde og så varmer op, ikke? Altså det er lidt for nemt, og du får ikke hele oplevelsen, som jeg også vil slå slag for i hvert fald. Ja, og jeg tror også, at mange genkender det med, at hvis du bare ligesom får en eller anden nærmest færdiglavet ret, der er ikke den samme glæde ved at sidde og nyde den. Der er ikke den samme glæde ved lejen i det, som især du har inspireret mig meget i, gennem, når jeg følte dig som kok, at du ligesom
du eksperimenterer og finder på nye ting og sådan noget. Det der, det sjove opstår. Altså, det er jo det, der er gaven nærmest. Det er jo at få lov til at lave det og få lov til at dele et eller andet. Og den misser man jo desværre lidt ved at bare lave noget forberedt eller ikke sådan ture at hoppe ud i lejen med maden. Det synes jeg også er ligesom en anden grund til, at det er vigtigt at lave tingene fra bunden også. Helt klart, ja. Er det noget sådan, nu hvor vi går ind i sommersæsonen, er det sådan nogle retter, du føler passer bedre? Er der nogle sådan ting, du glæder dig til at kunne lave ellers? Eller sådan, er det meget det samme? Altså, i og med, at udbuddet af forskellige grøntsager og urter er så stort, så gør det jo ligesom, at der er mange flere muligheder at give sig i kast med. Altså nu nævnte jeg asparges. Det er virkelig noget, man skal gøre, selvom det er en forholdsvis dyr råvare. Kiloprisen er ret dyr. Jeg tror, den ligger på 60 kroner per kilo. Og det kan også være lidt omstændigt at gøre dem rene, men altså grillet asparges smager super godt. Super nemt, super enkelt. Bare lidt olie på, salt og så på grillen 2-3 minutter. Du kan også koge asparges i sådan en kogelage, hvor du tilføjer lidt sukker og eddike. Det er super lækkert også. Og så, nu nævnte jeg, de nye kartofler, dem skal man virkelig ikke gøre så meget med. Bare koge dem. Nej, de giver nærmest sig selv. Ja, det gør det virkelig. Keep it simple. Så man noget god smør. Ja, lige præcis. Spænd lidt smør over, lidt salt. Altså, så er du altså langt. Men jeg tror faktisk også godt, vi vil stoppe der. Altså, de nye kartofler, det er altid et godt sted at starte og stoppe, i hvert fald hvis man er i det ganske land Danmark, som vi er jo i. Så jeg synes bare, vi skal stoppe der, og så håber jeg, at vi ser med næste gang, hvor vi ligesom åbner op for kanalen, eller op for Viborg køkkenet, og faktisk viser dig, hvordan vi ligesom kan komme i gang med den her sæson, og få skudt den godt igennem. Så tak, fordi du så med for denne gang, og rigtig mange gange på gensyn.